Hey, hvad hedder det? Vi skal arbejde på Wonder. Det er Wonder Weekend. Ja. Og vi skal op. Vi er faktisk lige blevet kørt herind af min søster, men nu skal vi op og finde haslier, fordi vi er frivillige for dem. Ja. Og jeg har ikke været her før, så jeg er vildt spændt. Flemse har været her mange år. Ja. Hvad er det, 12 år? 12 år i træk? Ja, det er 12 år. Må jeg få det? 12 år i træk eller sådan som magt. Men nu skal vi prøve noget andet. Og hun kommer til at gå, det er helt sikkert. Ja. For der er sindssygt langt. Så det bliver Wonder videoer den her weekend. Jeg vil se her. Nej, jeg tror heller ikke, man kan. Er du med? Ja. Jeg kommer du til at løbe nogle gange opad. Gør det? Højst sandsynligt, hvis vi skal stå i indgangen først, og så skal vi stå heroppe, og vi bliver kastet rundt højst sandsynligt. Så. Men jeg prøver lige at se, om jeg kan få en afsæt i huset, så vi bliver kastet rundt på den måde. Ja. Men det er meget hyggeligt at se, der er... vi kan se lygterne bag mig. Vi må ikke tage trøjerne med hjem, men vi gør det alligevel. Ja, vi må ikke tage trøjerne med hjem. Ja, men det gør vi alligevel. Men det gør vi alligevel. Og så får vi en lille, når vi går af baghjemme. Vi skal ikke arbejde i dag torsdag. Vi skal først arbejde i morgen. Og vi skal arbejde lørdag. Men i morgen... Hvad med snakskan? I morgen, der skal vi... de eneste 2 baner, jeg vil høre i morgen, det er Gobs og Ude af Kontrol. Så er vi ved indgangen. Så er vi ved indgangen. Nu står vi i vores kø. Arbejderkøen. Så har vi fået vores armbånd, og vi skal møde kl. 8 i morgen tidligt, så det er lidt tidligt. Men nu er vi inde på pladsen. Hvordan går vi heroppe kl. 8 i morgen tidligt? Jeg må spørge Maria. Nå, nu er vi kommet oveni ind, og jeg har lige fået os en øllebølle. Hvad hedder det? Ja, som sagt, så skal vi møde kl. 8 i morgen tidligt. Men jeg bliver simpelthen nødt til at vise jer en udsigt herfra. Kan I se der? Det er Hammers hus. Hammers hus! Danmarks ældste borgruin. Ja. Det er meget fed udsigt der. Ja. Så nu har Flemse lige vist mig rundt til de forskellige. Og jeg har set de forskellige boder, hvor de forskellige ting er henne. Ej, prøv at høre, jeg er totalt pomfrit-fan. Prøv at se, hvad der er der. Pomfritten. Prøv lige at se, der er noget, der hedder pomfritten, skat. Det var lige til mig. Ja. Til mine pomfritter. Ja. Det skal vi over her. Ja. En stor kaffe, 42. Hold da kæft. Men ja. Jeg glæder mig. Der er noget, der hedder pomfritten, ja. Jeg er totalt pomfritpige. Men vi filmer lidt i løbet af dagen. Og så tager vi på arbejde i morgen. Nå, lige nu så har vi... Så er der spisepause. I frivillige område her. Det er sgu meget hyggeligt heroppe, synes jeg. Og Augusta spiller nu. Men her kl. 5, så er vi tænkt os. Er det en anden? Nå, eller Augusta er ved at føde, så hun kunne mig det komme. Nå, for fanden. Nå, jamen her kl. 17.00, så vi vil gå op og høre noget håbe om. Nå, lige nu så er vi på vej hjemover, sammen med min svoger Felix, for at hente underlag, fordi vi har fået en teltplads, eller købt en teltplads. Så vi skal slå telt op, så vi sover heroppe hele weekenden, så det bliver en motherfucker lang video det her. Ja. Det bliver ikke sådan noget, hvor jeg ved ikke om jeg lukker af for hver dag. Jo, det gør du. Og filmer nyt. Jo, jeg tror nok jeg lukker af for hver dag, og så filmer nyt. Og så skal vi tilbage, og så skal vi høre Håbo om. Ja. Det var det, der var planen, ikke Svend? Jo, og sætter lige telt op. Og MC Ejner. Og drikker os i hegnet. Nå, og drikker os. MC Ejner. Jeg troede, han sagde MC Ejner. Nej, vi skal save os over på midten. Vi saver os over på midten i dag, fordi vi skal møde kl. 8 i morgen tidligt. Ja. Så der må vi ikke drikke. Og man skal åbenbart drikke sig i hegnet, når man er på festival.
Og man skal stinke, og man skal være ulækker, og man skal være... Du kan lige godt få hele pakken med det samme. Jeg skal hjem og hente min make-up og sådan noget. Der skal jeg stå. Jeg skal sidde som mutte. Det er også det perfekte sted at sidde på. Hvad for noget? Finder du ind her? Det kan du kraftedeme med at glemme, mand. Så vi er lige på vej til Rørene en tur. Så står vi, og I skal faktisk der høre. Hågården. Prøv at se her. Jeg ved overhovedet ikke, om I kan se noget. De går på lige om lidt i hvert fald. Så vi er klar. Undskyld. Vi er totalt klar. Vi har fået sat telt op og hele lortet, så nu tyrer det bare. Så kommer Hågården. Vi er gået i teltet lidt, og får os et par timers søvn, tror jeg. Klokken er 7 om 2 timers... Nej, hvad tid er det suspekt på? Nej, først i nat. 12 midnat. Ja, jeg tror ikke. Jeg ved ikke, om vi kommer op og hører suspekt. For vi skal på arbejde klokken 8 i morgen tidlig. Så jeg tror bare, at vi siger godnat for i dag. Det har været mega hyggeligt.
Så det er mega hyggeligt. Så alle jer, der ikke har prøvet Wonder, ligesom mig, med det mit første år. Do it, jeg siger det bare. Do it.